Hej igen. Del 2 af de her 3 videoer, vi kommer til at have. Den her video, den omhandler Roadside Picnic Sektor 4, part 3, Into the Zone, altså vores august arrangement. Vi kommer til at tale om, hvad arrangementet går ud på. Vi kommer til at tale lidt om reglerne. Meget lidt om reglerne, bare lige sådan, man er lidt med på, hvad der skal ske. Og så kommer vi til at tale om nogle af de praktiske anledninger, der er i spil. Således at det, man egentlig også kan læse sig til, det bliver lidt mere uddybet her. Først og fremmest lidt baggrund omkring selve spillet, altså historien. Til dem, der har været med før, I ved, at vi holder den samme historie, og alle sammen det er sat i Roadside Picnic-universet. Altså det er Stalker, bare 20 år før Stalker, filmen og serien og computerspil. Så det her det er altså lige efter der er sket noget, og hændelsen skete i 2025. Og vi har hele tiden været i sektor 4, Finderup øvelsesterræn. Det ligger lige op og ned af Mønsted. Kortet her, der kan I se Mønsted zonen, og de 2 områder, som bliver omtalt her i spillet. Det ene, det er Søvs Søby, som er et sted lige syd for Mønsted. Der kan I se på det kortet i højre hjørne bund. Der er et oversigtskort over Brikby, og det er så Søvs Søby. Ovenover det kort, der kan I så se et billede af UN Checkpoint inde i Finderup øvelsesterræn. Så de 2 ting hænger sammen rent geografisk. Så det er der, hvor man lige skal ikke forveksle sig, at Brikby det er et helt andet sted og kommer tilbage. I vores lille univers, så hænger de der 2 ting ret godt sammen. Okay. Det her kort her, det kan I også finde i Mønsted Report, der ligger inde på vores drev. Under Intelligence, og så under Mønsted Report. Der står der en ret god historie omkring, hvad der skete og hvad der foregår i Mønsted Zone. Til alle dem, der gerne vil have lidt dybde og måske bedre forståelse af, hvad I spiller, vil jeg stærkt anbefale at læse nogle af de her ting her. Fordi at jeres opgaveløsning i skoven bliver nemmere, hvis I ved, hvad det er, I laver. Under spillet blev der under de sidste 2 spil, henholdsvis januar og april, blev der fundet ting i spillet, som ved de blev fundet, inkorporerer vi det selvfølgelig i historien. To af de ting, der blev fundet, det er henholdsvis en liste med navne og locations, altså lokaliteter, og et kort over Søvs Søby, Indre By, med nogle bygninger highlightet. Til dem, der fandt det, de prøvede at læse det osv., og for dem gav det ikke så meget mening, fordi at det er en del af flere dele af historien. Så, men Omicron er en ting, der går igen, og det er noget, vi kommer til at kigge på for alle fraktionsdelene. Hvad er det for noget? Hvad er Omicron? Tilbage i 2025, da vores første spil i april, var der også en rapport. Det var faktisk en befaling, der lå til Knightsene, og der blev Omicron også omtalt. Og der var en anden befaling i Brikby sidste år, altså vores sektor 2-spil, hvor Omicron også blev nævnt. Og det er det store emne til dette års Brikby, altså Søvs Søby arrangementet, det er Omicron. Der er noget, der sker der, og det er noget af det, at spillerne skal finde ud af. Og det er også det, vi gerne vil skubbe ind af, det er, at der ligesom er et tema, der er et emne. Sidste år var der jo hele historien om Dr. Schwartz. Og hvad er der sket med Dr. Schwartz, det vil der også være spillere, der finder ud af nu her. Måske, så løser deres opgave. Så det er der, vi gerne vil bygge en historie, således at de spillere, I ligesom inddrager jer selv i historien. Så de spillere, der ikke er så interesserede i de her historieting og så videre, der er det måske bare vigtigere at bare have en forståelse af, hvad der foregår, således at man spiller det samme sæt, som alle andre også spiller. Inde på vores infosite, der hvis man dykker ned i selve eventdelen, vil man også kunne se, at der ligger allerede noget historie oppe, og det er fordi vi poster færre historiedele over tid, og så har vi hellere lagt mere op med det samme. I den der kan vi se den første del, der er der 2 kolonner med som precursor til, hvad er det egentlig, der sker. Hvad er det, der sker lige inden, at spillet egentlig går i gang. For Shieldwalls Shieldwalls historie handler det om, at rent faktisk til vores arrangement, altså Return to Sector 4 part 2,
lykkedes det rent faktisk 2 teams i koordination og samarbejde, om de vidste eller ej, rent faktisk at komme ind i bunkeren. Hvis de fik løst de opgaver, de skulle, der gjorde, at de andre kunne komme ind i bunkeren. Og det var videreført af den historie, det lykkedes for Shield Wall teamsene i januarspillet, rent faktisk at indsætte eller montere noget overvågningsudstyr ved bunkeren. Det faciliterede, at der var et team, der ligesom kunne komme ind i bunkeren, og det team er så ført videre historien til at rent faktisk have fundet ud af, hvad mønstret til bunker 4 ligesom har til formål. I historien beskriver vi, at de har bevæget sig igennem bunkeren og fundet ud af, at der er nogle underjordiske tunneller, der fører hen til en by, som så viser sig at Søvsø by. Og det er en del af et større kompleks i hele området, med et større bunkerkompleks, som man ligesom skal finde ud af, hvor kommer det her fra? Er det noget, der egentlig måske er dansk regeringsting, eller hvad er det for noget? Er der nogle firmaer, der har kunnet nå at bygge noget så hurtigt, eller er det nogle andre, der udnytter noget, der har lagt? Men vi følger her en taskforce, som er blevet sendt igennem det her underjordiske bunkerkompleks, med henblik på at finde det team, der blev sendt derhen tilbage i april. Der sker noget undervejs, der gør, at tunnelen kollapser omkring dem, og nu er de så ligesom strandet i den her tunnel med kun én vej frem, og det er op igennem et rør, som bringer dem ud et sted i Søvsø by. De har deres opgave, det vil sige, Warnow er ligesom den, der danner historien for dem, hvad det er, de skal. Og ligesom Operational Orderen, ligesom lægger den første sten for alle teamsene, hvad det er, de skal. Og så udvikler spillet sig derfra. Sammen gør sig gældende for Traders Secure. De ved, at Shield Wall har sendt en taskforce igennem bunkeren, fordi Shield Wall vandt jo kampen omkring sektor 4 i april. Det vil sige, de sidder nu på sektor 4 som sikkerhedsfirma og som forskningsinstitut. Men Traders Secure forsøger nu med magt og ligesom at komme før Shield Wall ned i Søvsø by. Det gør de med køretøjer, hvor de er brugt igennem ved sektor 4's UN checkpoint og kører så den korte distance fra checkpointet og ned til Søvsø by. Der sker det, at de kommer i ildkamp, nærmere sagt der er et baghold på dem, hvor deres køretøjer størstedelen bliver sprunget i luften, og vi er nu tilbage i, at der er en taskforce, som har mistet meget af deres materiel, meget af deres personel, fanget i det åbne, og de har nu også kun deres Warnow og deres Operational Orders til, hvad skal der ske. Så vi har 2 taskforce, der sidder uden for byen. Begge taskforce har en opgave. Nu skal vi i gang. Vejen dertil, at det her det sker, er ligesom brolagt med en timeline for pre-event. Vi har nogle datoer, der ligesom ligger åbne. I juni for eksempel, der er inter-report begynder at blive postet, og vi begynder så fra juli måned at lave en detaljeret missionspakke til hver team, fordi vi har også vores cut-off der. Vi har altså på nuværende stund kun 20 pladser åbne lige nu for Traders Secure, så snart de er solgt, så går jeg sådan set i gang med at skrive mission packen til alle teamsene. Men ja, der ligger nogle andre datoer derudaf, og de sidste datoer, Warnow og Backbrief osv., det bliver justeret lidt for at give spillerne mere tid til at klargøre sig selv. Så de datoer, de bliver rykket. Event timings på selve eventet, de ligger ret fast. Vi tillader os at kunne lave en kort justering lige inden arrangementet med, således at vi har en bedre og mere præcis timeline. Vi tilbyder igen Early Bird ankomst, hvor man kan sove nede i vores pre-game camping, hvor de ligesom kan komme ned, sætte telt op, sove hen over natten, være klar til morgenen, komme ned for at kronografere jeres våben osv. Og her tilbyder vi også på et givet tidspunkt fredag aften at sætte tingene frem, således teamleaderne kan gå op og tage deres teamleaderpakke og de mission items, de skal bruge fra starten af, de kan klargøre sig selv og deres team inden lørdag morgen. Simpelthen for at give mere tid til at klargøre. Det er også en af de punkter, vi har fået at vide. Vi har brug for mere tid til klargøring. Kan I gøre den? Vi kan prøve at gøre det her. I Brækby kommer vi til at kronografere alt. Der er for mange, som ikke leger på samme vilkår som de andre. Der er folk, som bevidst skyder for hårdt.
Og det kan vi ikke have. Slet ikke i Brikby, hvor vi kommer tæt på hinanden. Derfor så kommer der til at være kronografering. Der kommer til at stå standarder, hvor kronograferne er sat op til osv. Så det er egentlig bare at gå over kronograferet, så vil der venligt være en, at hvis vi har frafald. Hvis det bliver frafald, så kan der ikke være en, men hvis vi ikke har frafald, så er der en til at håndtere kronografering. Mere om det detaljeret i omkring Warner. Så vil der være en fælles safety brief for alle nede ved den store parkeringsplads lige ved siden camping area, hvor alle spillere får den samme briefing. Så vil I blive delt op i de 3 fraktioner, hvor der er last orders. Det vil sige, at fraktionsledere vil her giver de sidste desinger for, hvad der skal ske, og I vil få mulighed for at kunne lægge de ting op, som I skal have med ned i jeres patruljebase. Det bliver beskrevet senere. Så har vi indlagt en spilpause igen kl. 24. Om det bliver kl. 1 eller 24, forventeligt 24, må vi lige se. Og så står der noget, der hedder Off-Game Camping Opens. Lad os tage det lidt senere. Så starter spillet igen 05:30. Det vil sige, det vi talte om i forrige video, med at missionerne åbner der. Det vil sige, hvis man er klar, så går man bare i gang. Man udnytter morgenen, hvis man har brug for at komme et eller andet sted hen. Der er nogen, der sover længe. Så er det lidt rig til egen røv ikke at udnytte morgenstunden. Klokken 12, der stopper vi spillet. Der hvor man står, der stopper man. Så fra 12 til 12:15, der kan man nå at gå, hvorfra man nu engang er, ned til det punkt, som kommer til at være på jeres ATAC device. Der kommer til at være en datapakke, der hedder planoprydning. Så går man derhen, afleverer alt sit roadside gear, altså alt hvad vi har givet jer, alt hvad I har fået af os og så videre frem og tilbage. Det afleverer man der. Alle mand afleverer alt hvad de har, således vi kan komme i gang med at rydde op, så der ikke sker den uheldige situation, som skete til sidste arrangement, med at der var nogen, der ikke havde fået information. Det kan vi ikke have. Vi kan ikke have folk, de ikke ved, hvad det er, de skal. Det er ikke fair, og det er uprofessionelt. Så har vi mandatory cleanup. Det vil sige, alle hjælper med at gøre rent. Alle de mennesker, som ikke vil gøre rent, de har en mulighed for at kunne sige, jeg kører hjem, jeg gider ikke være med til at rydde op. Det er fint. Der er beskrevet, hvordan det fungerer. Det kan I bare gøre. Indtil videre, så har vi kunne købe en rygstøvsuger, så vi kan tage nogle hjørner og så videre, for folk, der ikke gider at gøre rent. Så det er jo godt nok. Så har vi backbrief, og der prøver vi på snorligt at holde os til kl. 15, således at I kan komme hjem. Og vi gør det ligesom altid. Ret kort, ret præcis. Og så kl. 17, der lukker vi. Der bliver bummende lukket, så hvis man ikke har pakket sammen og kørt væk kl. 17, så bliver man venligst bedt om at komme afsted. Så har vi noget gear guideline, what to bring. Da vi spiller et spil, hvor at I rent faktisk fra starten af kun har det med, som I ligesom kan have med på ryggen, med nogle caveats, der hedder team gear, så er det måske en god idé lige at få læst ind på, hvad er det egentlig, jeg skal have med, og hvad siger arrangøren, der er en god idé. Fordi størstedelen af alle teamsene kommer til, og alle spillerne kommer til at sove i in-game patruljebaser inde i byen. Det vil sige, det er ikke en luksusnat. Det er en nat, hvor man lægger sig ned på sit letteste sovegrej, man har, og sover. Så står man op, får en ordentlig at spise, kæmpe portion mad, og så er man klar til at køre videre. Det er simpelthen fordi, det vil vi rigtig gerne facilitere, at man får en rigtig god milsim-oplevelse, at det ikke er sådan noget campingferie. Fordi det blev efterspurgt, og vi synes selv det er fedt. Så læs den her igennem, forstå hvad der står der. Vær lige helt sikker på, at I har forstået, hvad det hele handler om, inden I tager afsted. Og den her gang her, der er ikke nogen øl, der er ikke noget som helst alkohol, så snart spillet går i gang. Der er ingen afvigelser på det. Men læs teksten, så er der lige det, der hedder Team Gear. Vi spiller Airsoft. Nogen har luft med. Altså nogen har luftskydere. De skal have en lufttank ind. Det er fint, det transporterer vi ind fra. Nogen skal have noget, ekstra CBN-udstyr med, fordi det har de faktisk valgt at have med sig til senere hen i spillet. Det er fint, det kommer med. Vi skal have nogle powerbanks, nogle lader og alle de her ting og sager. Dem skal I selvfølgelig proppe i jeres rygsæk. Dem samler I bare i en team-bunke. Kommer en beskrivelse af, hvad I gør senere. Og så skal vi nok transportere de ting ind. Men vi kommer ikke til at transportere feltsengen og alle sådan nogle ting ind, sager ind til jer. Det har I på jer. Og så skal vi lige huske, at Knights'ne, de kører sig stadigvæk med
at de har et off-game område at sove i. Men I kommer til at operere ud fra ASP, hvor I kommer til at operere i en længerevarende periode. Så det er en god idé at have en rygsæk med, som I kan smide der, så I kan reorganisere derudfra. I skal ikke have den med ind i byen eller noget. I går derned, spawner, og så er I i gang med jeres ting. Så når I er færdige med den mission, I kører dernede, så tager I jeres rygsæk, og så går I tilbage til jeres off-game område, og får en ny opgave. I kommer ikke til at vade frem og tilbage, I kommer til at have ret lange perioder in-game. Selve spilområdet og safe zones. Så det her det er spilområdet generelt. I kan se, at vi har udvidet selve spilområdet til at involvere ret meget naturområde også. Og også dernede, hvor normalt har været overnatningsområder osv. Det har vi simpelthen sløjfet den her gang, fordi vi har brug for mere rum til at bevæge os rundt om byen. Hvis man skal kunne komme ind steder, uden hele tiden at blive engageret, så har man brug for mere bevægelsesfrihed. Så man ikke behøver at løbe hen over vejene, hvor man bare bliver engageret. Så derfor vil der også være hele den her pre-camping og safe zone osv., den ligger altså nede i den sydøstlige del af terrænet nu. Det kan I se på billedet ud til højre. Det er det andet, der er. Der er gode faciliteter til at have sine telte og så videre stående der. Og der er 2 rakettoiletter lige i nærheden. Så det er også rigtig fint. Knightsene har primær parkering der. Om det, meget, meget mere, når vi kommer tættere på. Så, jeg prøver at runde det her af. Specialregler for det her event her. Vi fortsætter med at lige have noget, der vi kalder specialregler, fordi vi skal have dem implementeret ordentligt ind. Så det er Roll 1, altså som respawn point. Så har vi dog tags, altså respawn limits. Og så har vi det, der vi TKB Mission Facility, den er ny. Og den lugter sådan lidt af de der områder, vi har haft, som irradiated zones. Men Roll 1, alle har prøvet. Der er en lille bitte smule ændring i wording, hvordan man interagerer med det, og hvorfor det er, som det er. Bottom up front. Døde og levende spillere kan rive den ned, altså samle den sammen og så sige, at vi lukker det her Roll 1. Du kan ikke som modstander interagere med modstanderens Roll 1's. Det kommer vi ikke til at have nogle regler om, man kan. Det skaber mere forvirring, end godt er. Og alle fra samme fraktion kan spawne på alle Roll 1's. Lille sjov kommentar. Hvis man på sin A-tag pusher og broadcaster sit Roll 1, så kan alle se, hvor det Roll 1 er henne. Det vil sige, det er derfor, der er så mange, der bliver skudt i deres Roll 1. Det er fordi, de trykker på den forkerte knap og faktisk broadcaster, hvorhenne at deres Roll 1 er. Dog tags, vi observerer, det fungerer godt. Vi får positive tilbagemeldinger på det. Der kommer en justering til, hvor mange dog tags man har med, for at gøre spillet mere udfordrende. Og så er området ikke så stort, så det gør ikke noget. Men ellers er der ikke så mange ændringer til lige dog tag. Men en lille ting, vi kommer ikke længere til at skrive spillernummer på dem, fordi det er bare et administrationshelvede. Så de kommer til at være farvet i de 3 farver, som vi har. Det vil sige, der kommer til at være røde, kommer til at være grønne, og så kommer det til at være blå dog tags. Så er det lidt nemmere at fordele dem ud. Okay? Så alle jer, der har dog tags derhjemme og tænker, jeg gemmer bare lige mit dog tag til næste gang, jeg skal til roadside. Vi har lavet dog tags til alle, men hvis I gider aflevere dem, I så har til os. Vi har nærkampshuset til rådighed, og der har vi simpelthen valgt at sige, det laver vi til et mega fed break-in escape room missionsområde. Men da vi ikke vil have nogen diskussioner og slåskampe om man bliver skudt for tæt på osv., så har vi simpelthen bare sagt, derinde, der må du maks have 1 joule værdi på dit våben. Vi skyder 0,25'ere, og de er sorte. Vi har goggles på. Ikke skydebriller, men goggles, og vi har face guards på, der dækker af. I skal have en høj tolerance over for smerte. Det vil sige, I skal ikke blive sure, fordi I bliver skudt, og det gør ondt. Og døde mennesker står ikke op. De ligger sig ned og spiller døde, råber og skriger og gør, hvad de vil.
Man kommer kun derind, hvis at man har, når man kommer rundspørgen rundt, at man svarer, at ens hold er i stand til at opfylde de her krav, og at man lykkes med den mission, man så får, der åbner for området. Hvis man ikke lykkes med den mission, så kommer man ikke derind, fordi det er den næste del af en mission. Så man skal gøre noget for at komme derind. Man kan ikke bare gå derind. Og det er fordi, vi har det i en begrænset periode af eventet, og vi vil gerne gøre det til noget specielt derinde. Så find jer nogle 1-hjulsskydere og få noget ordentligt sikkerhedsudstyr på, og så gør jeg umage med jeres mission. Men vi ved jo også godt, at det ikke er alle, der har en 1-hjulsskyder. Så derfor har vi lavet en aftale med Airsoft Geek, om at vi kan få lov til at leje nogle af deres lånegevær. Og det er dem, I ser på billedet her. Det er bare en lille kortløbet M4. Ikke noget særligt. Der er åbne sigtemidler. De fleste magasiner passer i. Den er fra Spectre Arms. Der er et batteri i. Og den skyder hæderligt. Kampafstanden er alligevel max 20 meter. I skal heller ikke ud og købe sækkevis af 0,25'ere. Vi kommer til at sælge poser af 500 skud 0,25'ere. Vi køber noget ind, og så sælger vi det til jer. Så behøver I ikke at købe store sækker. I kan også bare i teamet købe en pose. I har en time derinde, maks 1,5 time. Så spørgsmålet er, hvor meget I må skyde. Og det bringer mig videre til det næste slide her. Specialreglerne videre. CKB-området er et kontamineret område. Det vil sige, at hvis man bare går derind uden beskyttelse, så dør man inden for en time. Hvis man så har, ligesom I kan se på billedet her, top venstre, et simpelt åndedrætssystem, og kombineret selvfølgelig med jeres faceguard og jeres briller, jamen så giver det en halv time. Forudsætning er, at man har en airtank, altså en lufttank på. Det er ikke bare en camelbag, men det er rent faktisk en ligesom I kan se på billedet, en taske med en beholder i, som ikke har til andre formål end at bare være i vejen. Og de to ting skal være forbundet af en slange. Så fremsender bare til Roadside Picnic, der er også et link inde på vores side, hvad det er, man har tænkt sig at køre af grej. Og så siger vi ja eller nej. Og så hvis man har det på, mens man spiller derinde, så får man en halv time mere til at løse sin primære opgave. Og det kan måske godt være en god idé at have den ekstra halve time. Og da det er Killhouse, så har vi også mulighed for at blokere dørene, altså rent mekanisk blokere dørene, så I kommer til at få udleveret noget breaching, altså noget gennembrudsmateriale. Og hvis I har jeres egen sledgehammers og sådan noget, så må I gerne tage det med. Det bliver ikke noget med, at man skal klippe en lille streng for at komme igennem ting. Enten taster man den rigtige kode, finder den rigtige nøgle, eller hvis de steder, hvor det er muligt, laver mekanisk gennembrud af dørene. Nå ja, og så skal I huske, fjenden er der også. Så vi skal lige passe på med at blotte os selv. Hvis man dør, så dør man. Hvis man løber tør for forbindinger, så dør man. Hvis man bløder ud, så dør man. Der er ikke nogen respawns. Der er kun healing og egenvendt. Det bliver udfordrende. I bliver trykket lidt på maven. Og søndag aften, når I går i seng, så er I forhåbentlig trætte. Og det bringer mig videre til det sidste emne. Det er, hvis I allerede nu ved, min ryg, den klarer ikke en hel weekend sådan her. Og den klarer slet ikke at ligge på betongulv og frem og tilbage. Så kan man ret henvendelse til at sige, vi er 3 spillere fra hold hængemulerne, som vælger og gerne vil gå ind i off-game-området og sove. Så siger vi, det er fint. Vær opmærksom på, at jeres team så mangler jer. Det vil sige, det er mindre slagkraft på det team. Og når I går fra, så er det klokken 22, I går fra. Og så starter jeres spil igen klokken 7. Klokken 7, der starter I en særlig mission. For alle de mennesker, der har sovet udenfor, henholdsvis Traded Secure og Shieldwall, selvfølgelig hver sin mission, I starter på jeres egen mission. Og den skal gennemføres, inden I kan linke op med jeres teams. Og det gør vi både for, at teamsene ikke bare sidder inde i patruljebasen og venter på, at I kommer, men at de faktisk aktiverer sig selv og går i gang med deres missioner, og at der ikke er noget pres på dem af jer, som måske har lidt skavanker osv., til at I skal skynde jer ned til jeres teams, og så siger, at det kan jeg simpelthen ikke overskue lige nu, og skal stå op kl. 5:30. Jeg er simpelthen for træt, og så måske endda vælge at blive væk, eller blive ude for banen. Det vil være rigtig ked af.
Så vi laver lige noget andet. Okay, det runder cirka min video op. Jeg håber at se jer. Og så til den næste video, den bliver nok lige skubbet lidt i tid, fordi vi skal lige have nogle lejekontrakter på plads, før vi tør at sige alt for meget om, hvor vi skal hen i resterende del af 2026 og 2027.